Vi går lige ind og kigger på det syndige kaos. Total eksplosion. Hello, handsome. Hey, whose camera is that? Hør den lyd, ikke? Slå lige så klik, ikke? Og så tjik, tjik, ikke? Og så hører man bare. Er der muted og sådan noget? Næsten. Nu er der. Ej, nu er i hvert fald klik i den. Hey. Hvad laver I? Vi sidder og snitter i covers. Sammen med det der juice, jeg er ved at fyre. Damn fat! Nu er bandet på vej hjem.